can help. I'll hear my service, I can help. Latrine, det er stappet, du kan ikke komme til et tis. Jeg er hårdt i urør, jeg skal være som i mis. Jeg kan hjælpe, jeg er hjemme service, jeg kan hjælpe. Jeg er stolt i det spring, boring, jeg kan hjælpe. Ah, 好了，我在。Der er ingen, der forstår en ski. Ah, hold lavet af. Ja, det var Willie og Mel. Willie og Mel. Hallo, er direktør. Du må udskyld at forstyr. Der er ingen, der forstår en ski. Er det at se den for København? Det ser de lyre i forkert. Der er ingen, der forstår en ski. Eller dit rejse. Gæster hos Henrik Krogsgaard. Dansk Public Service byder i aften velkommen til Stripladers og Ib Grønbæk. Hun står på havnen i en burgerbar. Har tøst som nær en vildt god cigar. Et pusset nusset fingers ægle fedt. Med ondt og pølser frem. Hver eneste der så skal jeg hende se. Med kon i store bommer fritter i. Mit hjerte hopper næsten hele vej. Og at få lyst til at sige. Kys med kon i kon i kys med. Klem med kon i kon i klemme. Kys med det er det jeg trænger til. Og kon i kon i blue wind. Jeg vil se gerne lave en skru. Men det kan kon i ikke så godt forstå. Så hun vil blæse på alt mit pølsestand. Hun siger farvel og tobak. Så så hun, hør nu her, min vilde mag. Den står jo i øllet på din hag. Vi står et kys med søs på troen nu. Og kør din ud med i klod. Bom, bom, bom. Kys med kan i kan i kys med. Klem med kan i kan i klem med. Kys med det er det, jeg trænger til. Og kan i kan i blue. Og bryllupsklokken, ja, de ringer snart.
hånd i hånd, der fandt de pølse ud. Og hun havde brød i hæv. Kys med Connie, Connie, kys med. Klem med Connie, Connie, klem med. Kys med det, er det, jeg trænger til. Og Connie, Connie, vil du vide. Kys med Connie, Connie, kys med. Klem med Connie, Connie, klem med. Kys med det. Udgave af Kiss Me Honey. Honey fik vi startet aftenens dansk public service, og rigtig hjertelig velkommen. Det var Ib Grønbæk, der sammen med Liverpool Quartetten sang Kys Mig Connie. Var der nogen, der hedder Connie? Er der nogen, der hedder Connie her? Ja. Hvor er du henne? Kom lige, Connie. Nej. Nå. Nå, men jeg tænkte, man måtte hellere efterleve teksten lidt. Se, næste nummer er et af Ib Grønbæks store hits. Hvorfor må jeg ikke have Beatles-hår? Ja, hvorfor må han ikke det? Det kan han måske selv give en forklaring på. Ib Grønbæk! Skal pludselig være 14. dag. Dreng, du ligner i bro for hår. Det er altså snart en til at tage. Hvorfor er en forbi dit hår? Hvorfor skal olde krig klippes små? Som der råhår de ejer. De masse drik bager. Plads i nogen nu er ikke for stor. Og længe var de puberteten. Har begyndt at få bums i vort. Har vidt det kun løn på Margrethe. Der er vi hvor voksen så småt. Jeg har også fået ro i sted. Men på rotten er der en ting grå. Der skal slæbes hen til barber. Og de voksen er ikke rigtig klog. Hvorfor er I forbi det tår? Hvorfor skal olde de klippe små? Som der hår de ejer. De masse drik bager. Der skal nogen gå ind for stor. Er man ikke der lov for knallet? Jeg skal altid være hjem klokken 10. Jeg må ikke dresse op til noget baller. Ærligt talt, jeg må aldrig ske. I er gammeldags, I er sippe. I har regler for, hvad man skal. Jeg må jern gå hen og blive klippet. For det var også det andet, der med. Hvorfor er en forbi dit hår? Hvorfor skal altid klippe små? Som der hår, de ejer. Der skal nogen gå ind for stor. Yeah! Jeg kan ikke blive ved med at tage tavle og frøne onsdag og bo. Alt skal være som I er vil have. Jeg må ikke have nogen mening om nå. Det er snævre syn, vil jeg kalde det. Med i sko og hoved på hans år. Se på far, hey overtrængt skalle. Og kan du se, han bedre mor. Hvorfor er han forbi dit hår? Hvorfor skal hun de klippe små? Som der hår, de ejer. De masse på et bær. Der skal nogen gå ind for stor. Ja, hvorfor er han forbi dit hår? Hvorfor skal hun de klippe små? Som der hår, de ejer. Tak til Ib Grønbæk, som havde problemer med sin hårlængde. Og her kan Dansk Public Service som sædvanlig komme med nogle nyttige oplysninger til borgerne. Som vi fik på et meget smukt dansk og øvelsegørmester. Og hvem ved, det kan måske blive til en rekord med 10 uger på Danstoppen på et tidspunkt. I øvrigt er det meget morsomt, at gruppen har spillet med Beatles. For hernede på den anden scene står der en anden gruppe, der kender lidt til Beatles. De er faktisk fra Liverpool. Og hvad? Ja, Henrik Korshold.
Henrik hvem? Henrik Krogsholm. Jeg hedder nu Krogsgaard, men... Ja. Krogsgarden. Henrik Krogsgarden. Se, kan du ikke lige fortælle, hvem er du? Elvis. Jeg er Elvis. Du er Elvis? Ja. Altså, nu ved jeg godt, at du har en gruppe med fra Liverpool, ja. Men så vidt jeg ved, Elvis var amerikaner, og du er da lidt dansk. Jeg er fra Hirtshals. Fra hvor? Hirtshals. H-I-R-S-A-L-D-S. Hirtshals. Nå, er det... Ja, vel ja. Og går alle klædt sådan i Hirtshals? Nej, det er bare mig, fordi det er med, der er Elvis i Hirtshals. Ja, det er noget, jeg tror. Det... Du kan nok se, at jeg ligner Elvis, bortset fra hår og briller og skæg. Ja, Hvad så med håret? Hvorfor har du det på, hvis det ikke er med til at gøre, at du ligner Elvis? Det er fordi, jeg skaller indenunder. Ja, vel ja. Er det noget, pigerne oppe i Hirtshals er glade for? Yes. De er helt tosset med min krop. Ja. De vil have min krop. De vil have min krop. Vil de også have en sang? Ja. Og de har en syngende sang. Så vil vi have en syngende sang, der hedder Jeg tror, jeg er Elvis. Ikke også? God fornøjelse. God fornøjelse. Flyt jer lige, så jeg kan komme til. Måske for rock og roll, for jeg er nemlig the king. Egentlig her er kur, der knokler på stueslagteri. Men man går hjem og skifter ham, lige så snart der er fri. For jeg tror, jeg er Elvis. Jeg tror, jeg er Elvis. Jeg tror, jeg er Elvis. Jeg kunne jeg så. Se, som man kan brække med min røv. Jeg er også very sexy, min rock and roll tøv. Pigerne, de vil have min krop, men jeg er ude for at score. Men de må lige stå pænt i kø, hvis de vil røve mit hår. For jeg tror, jeg er Elvis. Jeg tror, jeg er Elvis. Jeg tror, jeg er Elvis. Jeg kunne jeg så. Det var Ib Grønbæk, der troede, han var Elvis, og vi kunne næsten godt finde på at tro, han havde ret. Se, det er meget sjovt, at han har valgt nogle Liverpool-drenge til at spille med sig. Jeg ved ikke, hvor tit de er her, men jeg kunne godt tænke mig lige at prøve at spørge for eksempel Alan, om han kan sige noget på dansk. Alan, do you know anything in Danish? Only one thing, which Ib taught me. Bordu Elena.
Very useful, very useful. Bor du alene? But do you know any Danish songs you can sing for us? I don't know any, no. I only know rude ones, which he taught me again. He's a bad influence on me. Allan siger, han kender kun nogle artige numre. Men nu ved jeg, det ikke er rigtigt. For under prøven, der sang han faktisk en. You did sing a song while we rehearsed. Kim Larsen's song. Let's hear it. You can do it. One, two, three. Kvinde min, jeg elsker dig. Jeg vil, du elsker mig. That's all I know. Very good. Og så bor du alene. Ja, der kan man bare se. Åh, oh, ja, ja, ja. Vi oplever mange så meget her på Dansk Public Service. Kvinde min, Public Service. Men der er jo trøst at hente, og vi kommer igen på næste lørdag. Men inden vi skilles helt, skal vi lige endnu en gang hilse på Ib Grønbæk og Liverpool-drengene. Han har beholdt sit store outfit, men der er noget mere, han gerne vil fortælle os. Afik Su, eller hvad den nu hedder. Ib Grønbæk, og tak for i aften. Afikke Su, Henrik Knu, jeg begyndte at ryge smug, jeg fik en ordentlig su og en stor cigar, Henrik Knu. Afikke Su, Henrik Knu, men jeg glemte at puste røgen nu, jeg glemte. Og på strøen nu. Jeg fik en ordentlig syv og en stor cigar, Henrik Knu. Jeg fik en bab, jeg fik en bab. Jeg fik en ordentlig bab. Jeg fik en ordentlig syv og en stor cigar, Henrik Knu. Jeg fik en syv, Henrik Knu. Men som er der way wange nu, ja man way wange nu. Jeg fik en ordentlig syv og en stor cigar, Henrik Knu. Ja, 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 ja. Og dem der ryger i smug, det er dem der mangler i skru. Så er det sidste chance. Hvis du skulle igen bruge når vi uger står fem, og hører nogle ballister lige så stille i